øen Ven sidder Tycho Brahe med sin sextant, holder øje med, hvad der sker i universet. Se, der er en stjerne, der lyser særlig klart. En stellanova. Han måler op og skriver ned og regner ud. Vi regner livets store sammenhæng. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe holder øje med, hvor stjernerne står. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe, han kan svare og forklare det, vi andre ikke forstår. Han fik sin ø af den danske konge. Han vidste godt, at Tycho Brahe var et geni, som skulle have arbejdsro. På sin himmelglobus kunne han se de mange stjerner. Han måler op og skriver ned og regner ud. Beregner livets store sammenhæng. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe holder øje med, hvor stjernerne står. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe, han kan svare og forklare det, vi andre ikke forstår. Han kom til Prag, hvor der var en kejser. Han ville have, at Tycho Brahe sagde, hvornår det var en uheldig dag. Men man kan ikke beregne livet til. Man må tage ansvar. Han måler op og skriver ned og regner ud. Beregner livets store sammenhæng. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe holder øje med, hvor stjernerne står. Uranienborg og Stjerneborg, Tycho Brahe, han kan svare og forklare det, vi andre ikke forstår. Christian den 4. var en af Danmarks mest berømte konger. Her er en sjælden sang, som Christian den 4. har skrevet om sig selv.